Skål lige hen og hilse. Hey. Anne-Margrethe. Skal vi gå ind og holde tale? Deres Majestæt, vil de hilse på fødselaren? Ja, vi skal se, Anne-Margrethe er der. Hun er her. Vi synes, vi skal ind og holde tale. Ja, men ja. Der stod lidt en bønnebord. Du hedder dronningen først, gør det ikke? I gummistøvlen. Hun har været i Aventog, der helt sikkert. Ja, det er noget, det ikke har løst. Du er din kætte, eller hvad? Nej, vi lader den stå. Men der bare stå. Ja, det tager ikke lang tid. Ja, vi lader det. Peter. Ja, det er Peter, der har sådan den. Men det er jo sådan, at når man skal væk fra brostenene og her
alligevel til Tyskland for hans smøger. Ej, vi spørger. Nej, det gør vi faktisk ikke. Vi skal til Tyskland og hans smøger. I dag, der vidste vi jo, hvor vi skulle finde dig. Men ellers er du aldrig til at finde. Du arbejder altid, og du flyver fra sted til sted. Enten er du i forsamlingshuset, hos købmanden eller i idrætscenteret. Ja, ifølge din mand, så kender det også, at du er hjemme. Det er også heldigt, at jubilæet i dag ligger på en tirsdag. For havde det været på mandag, så havde du slet ikke kunne være her. For der er sygdom. Ja, og ellers så stiller du på. Du siger også altid ja til at hjælpe. Og til sportsfesten, der ved vi, hvor vi kan finde dig. Nemlig i Bøtskården. Ofte der bliver du slet ikke spurgt, om du vil hjælpe. For du tager det som en selvfølge, at du naturligvis bidrager. Faktisk så er det slet ikke muligt for dig at lave ingenting. Hvis det stod til dig, så havde du også selv lavet maden i dag. Men det var der nogen, der fik snakket derfra. Nej, og du insisterede på at lave kager selv. For 40 år siden, der var du på prøve hos Erling, og du blev sidenhen ansat. Derefter der sled du 2 købmænd op. Og derfor så valgte Marit og Leila, at det var en god idé, at de var 2. Du er altid med på den værste. Både hvad angår at have en heksehat på en hel uge i forbindelse med gyseraften, eller at iføre dig gult tøj, når der er gule pizza. 40 års jubilæum. Betyder det så, at du er færdig med at arbejde? Nej. Og hvem skal så også presse pappet? Du er aldrig bleg for at hoppe op i containeren, når der skal presses noget pap sammen. Når du bliver 94, så køber Marit og Leila en pappresse. Og det må du jo blive og opleve. Og må det ikke så, at I opkalder pappressen efter dig. Et 40-års jubilæum er en stor sag, og derfor er en medalje ikke nok. På vegne af det ganske store kongerige, så modtager vi derfor denne pokal. Hvis du vil komme her. Skal vi alle rejse os og udbrede et leve for Anna Margrethe for 40 år mere. Gud bevare Danmark.